Sime. Og alle de mange, jeg har set, så mange morgenfriske mennesker, der er kommet på tribunerne. Jeres opgave i dag, det er jo at se en masse god gymnastik, og den energi, de kommer med til jer, vil være sindssygt fed, hvis I kunne give tilbage. Så have klap og smil på i dag, og så er der jo altså kaffe og snacks og mad, I kan hente jer, og der er også nogle toiletter, I skal have kode på. Ovenpå, ikke nogen kode, hvis man kender toilettet her under 7, 7, 5, 6. Ja. Hele dagen skal vi til at sidde nogle søde speaker hernede. De kommer fra Københavns Minirep og Rep og Afterrep. Så dem ser vi også god energi ned til. Hele dagen i dag, den kan jo lade sig gøre, fordi der er et stævneudvalg, der består af frivillige. Det er også i de blå trøjer, så dem kan jeg også lige klappe af, hvis der er herinde. Og så er det jo altså ikke så længe siden, at vi har fået ny konge og alt det der. Og der var håndbold i går, som gik skide godt. Vi skal derfor altså også lige have noget mere national værdi, så jeg vil gerne have jer alle sammen til at komme op og stå. Og så tager vi lige nationalsangen. Der er et vi er rigtig mange allerede, men der kunne godt blive tættere, så forsøg noget godt til, og jeg kan se, at der er allerede en med hånden på brystet. Det er skide godt. Okay, hjælp mig rigtig meget, og så tager vi den nu. Foreningerne, som er med til at sætte rammen for, at en masse gymnaster
kan jeg lave mega meget gymnastik. Så er det mega vigtigt at sige tak til alle instruktørerne. Fordi hvis der ikke var instruktører, der gad at bruge tid på at være kreative og bruge rigtig mange timer i hallen, så var der ikke alt det her gode gymnastik. Så giv lige alle instruktører blandt jer selv. Hvis der ikke var nogen gymnaster, så var der ikke nogen instruktørerne kunne lege med. Så giv også lige alle jer selv og alle gymnaster med. Så vil jeg sige, at vi i dag også skal give et lidt stort tak til Samarin, fordi hun har haft lidt travlt og lidt meget at se til. Så giv også lige en lille. Mit kære stemmeudvalg. Så de skal altså lige heroppe og stå, så vi kan se, hvem det er, vi snakker om, og så stemme på det. Så er der ikke flere på min takliste. Men så skal jeg lige sige nogle faktisk ting. Vi vil rigtig gerne have hjælper med lidt skrald på vejen ud. Og så skal I bare huske at sætte kryds i kalenderen den 1. og 3. marts, hvor vi holder forårsopvisningerne. Der bliver der lige så helt herinde og mega meget god musik, og det er samme sted som det her. Og i dag har der været bøvl med pladserne, og det bliver der også der, så kommer til at være med, så I sikkert må få plads. Yes! Så har jeg skrevet det vigtigste herovre, det er, at I skal have en god fest, alle jer, der skal videre til en fest.